Tutti Frutti eller Stinky Socks? Ej, jeg har stadig dårligt. Tutti Frutti. Tutti Frutti. Tyggegummi. Den smager af tyggegummi. Det der bag, hvad hedder det? Hubba Bubba. Det gør vi ikke. Hvad smager det så her? Ikke noget. Det var ret kedeligt. Fuck er det her? En lortespil. En brun. Det er den her. Chocolate eller dog food? Det bliver sjovt. Skål. Jeg håber på hundemad. 3, 2, 1, nu. Ej, ikke klamse videre. Ej, der har ikke lyst til at sluge den. Jeg har den stadig i munden. Altså ikke. Ej, hvor er det ulækkert. Ej, jeg røg ud. Indvend. Indvend. Jeg skal ned. Ej, du skal ned. Fuck, den smagte dårligt. Hvornår de formoder på konservesdås. Ej, man kan smage det der, ligesom der er i katte. Det er ligesom når man lugter ned i sådan en konservesdås med hundemad. Det er ligesom der er på leverpostej, det der klamme.